Anna Grøn, hvad sker der? Vi er on our way home to the camp. Det bliver lige pizza alt muligt. Er zoomet ud og sådan noget Vi i dag? er herude på Countryside. Der er musik. Ja, vi holder med op. Hvor du kommer ind til landsbyen. Mangler kun Hvad mangler timer nu. 2-3 timer. Så er vi der. Det skal sgu nok blive godt. Og vi glæder os bare til at sidde i bussen. Ja, vi gør. Lidt for Rete og Anne Margrethe. Hun er kommet. Kan du interviewe? Hvad så? Vi er en film, du skal lige fortsætte. Nå. Hej Jeppe. Du skal interviewe nu. Hej Jeppe! Hvordan går det? Jeppe! Det går godt, vi er på vej hjem. Ja? Fantastisk. Hvordan har turen været? Det har været hårdt, men god. Hvordan var dine elever? Lidt presset til tider. Men jo, jeg synes, de er gode. Det er ikke dårligt til at glemme deres batterier og sådan nogle ting. Jamen, det var en mindre detalje. Men det gik ret godt. Hvad siger I til turen sådan over det hele? En bøvs, okay. Det bliver godt. Nu trænger vi på sporet. Det var de to hyrder. And they forgiven my mistakes. I'm coming home. Fuck, det er stemning, det her fyr. Tell the world that I'm coming home. Det var vi enige om.